med al sin... Maria er helt klart den rigtige vinder af det her. Hun er for mig den store popstjerne. Hun er klar. Maria er Danmarks nye popstjerne. Mød hende i aften i Portræt af en vinder kl. 20 her på TV2. Seriesolen fortsætter efter Rundfunk. I dag handler Rundfunk om ulykkelig kærlighed og nasty breakups. Sådan nogle. Jamen, blev I så ikke bare kærester der? Nej, det blev vi ikke. Fordi at, jeg troede, at han var forelsket i mig. Men det var han slet ikke.